Måden Fast EFT fungerer på i forhold til traditionel behandling er meget anderledes. Og for at kunne forklare i detaljer, hvad det præcis er, at man går ind og gør med den, så er jeg nødt til, at vi alle sammen forstår, hvordan kroppen egentlig fungerer og behandler de indtryk, som man får i hverdagen. Det vil jeg gerne gøre med et lille eksempel. Prøv at forestille jer et lille barn, som første gang ser stearinlys. Jeg ved udmærket, at som lille barn, det vil gerne undersøge det, og hånden vil nok højst sandsynligt komme ind over flammen. Og hvad sker der så, når hånden kommer ind over flammen? Jo, flammen den rammer selvfølgelig huden. Der sidder nogle nerver i huden, som straks sender signaler til hjernen. Hjernen behandler de her indtryk og finder ud af, at det er ikke noget, der er så godt. Så den sender straks signaler tilbage til hele kroppen om at trække sig tilbage. Men ikke nok med det, så gemmer den også de indtryk. Den gemmer det psykiske, og den gemmer følelserne, både de følelsesmæssige, men også de fysiske følelser. For at lære barnet, at næste gang, så skal den holde sig fra flammen. Og det er den måde, at kroppen egentlig bruger til at behandle alle vores indtryk. Vi har alle sammen sanser. Vi har 5 sanser. Vi har smagssansen, vi har høresansen, vi har syn osv. Vi får alle sammen indtryk i vores hverdag, og vores hjerne behandler det på samme måde. Det, som går godt, det gemmer hjernen og underbevidstheden på en sådan måde, at vi er glade for det. Det, som ikke går så godt, det prøver hjernen at beskytte os fra, enten ved at gøre det bedre en anden gang, eller ved at holde os fuldstændig fra det. Og den måde Fast EFT så går ind og fungerer på, det er, når at vi har et problem, som vi gerne vil af med, så er det ofte fordi, at man har fået et forkert forhold til noget. Lad os tage en lille pige, som er blevet mobbet i folkeskolen. Hun har haft en hel masse indtryk. Hun har hørt ordene, der er blevet talt til hende. Hun har måske mærket skubbene eller slagene, eller hvad der nu kunne være sket ved hende. Hun har haft en hel masse forskellige indtryk. Og alt det har hjernen gemt. Det kunne måske give udslag i, at næste dag så har hun ikke lyst til at komme afsted i skole. Når hun bliver voksen, så har hun måske svært ved at forlade huset, fordi hun har udviklet en social angst. Det kan også være, når hun bliver voksen, at hun har udviklet en spiseforstyrrelse, fordi hun har et dårligt forhold med sig selv. Det kan også være, at hun vælger at tro, hun ikke duer til noget, og som følge af det kan hun få posttraumatisk stresssyndrom, hun kan få depression, hun kan få alt afhængig af hvilken person man er, så udvikler man forskellige forsvarsmekanismer imod det. Og Fast EFT fungerer på den måde, at den går ind og bruger de samme metoder, som kroppen brugte i første omgang, med at man bruger nervebanerne, og man bruger de psykiske og de fysiske og de følelsesmæssige følelser. Når man går ind og stimulerer nervebanerne på en sådan måde, når man kan genkalde sig de følelser, som sker fra dengang, eller som man har, når man står i en situation, hvor man har sit problem, så kan man gå ind og, sagt på godt dansk, nulstille de forbindelser, som hjernen har gjort dengang, og derved kan man ophæve problemet. Som sagt, så er det ikke noget, som er set andre steder. Og det er noget, der skal prøves for at forstå, hvordan det egentlig virker. Men det er noget, der virker. Som sagt, så er det den måde, at kroppen helt naturligt bruger på at behandle indtryk i forvejen, og derfor fungerer det så effektivt i forhold til både psykiske, fysiske og følelsesmæssige traumer og problemer. I korte træk, så er det sådan, Fast EFT går ind og fungerer. Selve behandlingsmetoden fungerer på den måde, at behandleren sidder over for patienten og finder ud af, hvad det er, der påvirker patienten. Han finder ud af, hvilke følelser der ligger bagved det. Han finder ud af, hvilke psykiske tanker der er, hvilke fysiske følelser osv. Alle de indtryk, alle de sanser og alle de følelser, som kroppen har gemt og som kroppen har skabt. Og så går man ind og stimulerer de nervebaner, som faktisk er meget anerkendt i lægeverdenen. Det er dem, der hedder meridianerne. Det er dem, som akupunktørerne bruger. Dem, der bliver brugt heri, det er de punkter, der sidder mellem øjnene, ved siden af øjet, under øjet, lige omkring kravbenet, og så omkring håndleddet. Grunden til lige præcis de punkter bliver brugt, det er fordi de går ind og påvirker de organer, som altid bliver brugt, når kroppen går i forsvarsposition. Og når kroppen går i forsvarsposition, det gør den hver gang der er et problem. Når kroppen reagerer på det, jamen så kan man gå ind og nulstille den måde, som kroppen reagerer på, og derefter fjerne problemet. I meget kort træk, så er det sådan, at Fast EFT fungerer.